Hey YouTube! Det er Magnus her, eller som jeg kaldes på Minecraft Bagneborg. Jeg er ny her på YouTube. Jeg håber I vil se mine videoer. Men så jeg vil bare vise noget jeg har bygget i Minecraft. Det er, jeg har minet lidt og det. Jeg har våben. Så er lidt ting ud. Og en masse ting. I morgen skal vi se lagger lidt. Fordi, hvad hedder det? Oh shit, jeg skal ind igen. Hvad hedder det? Det er fordi jeg også filmer. Det kan mit Minecraft ikke lide. Hvad hedder det? Ja, det var bare det. Der er ikke så meget andet. Bare lige vise det her hus. Mit soveværelse. Jeg kan lige gå ud. Så er der nogle multiplayer her. Vi kan lige prøve den her så. Den er mega fed. Det er sådan en Call of Black Ops Duty server. Jeg kan lige se den, når jeg logger ind. Den er startet. Jeg har ikke nogen våben. Ej, det er bare kast. Jeg har ikke startet. Se, det er sgu da en mega fed mod der er på. Det er sådan nogle pistoler her. Har mere det. Det er bare nice. Skal vi flyve? Godmorgen. Ej. Jeg vil op og flyve. Brum, brum, brum. Shit. Han dør, når det begynder at starte. Se, så har jeg et skyder og en lille en her. Woo! Au! Jeg døde. Den er i hvert fald. Den er mega awesome. Nu gider den ikke lok. Kom så. Kom så. Ingen texture packs. Det må jeg også nødt til at lidt. Så har jeg også en ting, jeg har kaldt for en skole. Ved jeg ikke hvorfor. Nu, det er bare, jeg kan lige vise det udefra. Det er ikke første words, men jeg har haft et, der lignede, der var større. Hey, come into my house now. Eller, ja, ikke læse det. Jeg ved ikke, om jeg læste det rigtigt. Jeg kan i hvert fald finde ud af at skrive til det. Nå, men det var alt for den her gang.